Hvad så sammen, velkommen til den video, vi skal spille noget mere af de her CS. Og sidste gang spillede jeg noget Demolition. Og nu er det sådan noget Artrace. Og hvis I har spillet Source, altså det gamle Counter-Strike, så vil I vide, at det er fuldkommen ligesom en gun game. Eller bare 2 pils. Kom for på den spil. Og det er et sjovt lille spil, hvor du bare skal gå hurtigt og få kills, og du skal ikke rigtig vinde. Bare have nogle kills. Det er et lille dejligt water. Jeg ved ikke, man mister sit ene kill. Wow! Prøv at se, jeg kan ikke engang bremse den derfra. Se det her pik-lort. Det er virkelig rigtig meget. Wow, jeg fik 1 kill. Og den ej piger hvad nu nu. Det er dobbelt kill altså. De har det. Prøv lige at se! Jeg er fint nok med det. Det er så det kan sige. Man kan ikke sige, at jeg er dårlig med det, så hvis man dræber holdet ud, så får man lidt dobbelt om den her. Altså så er det ligesom et knife. Og jeg synes, det er lidt lige meget med at liste. Ja. No! Okay, jeg er pisse dårlig med XM 910. Oh. Den er sovet off, den er fint at køre, men det er ikke min yndlingsshotgun, det er Nova. Altså jeg kan godt lave nogle headshots med den, det er ingen problemer. Men ja. Og den gun jeg er dårlig med, det er selvfølgelig afsniper. Og det er et ulækkert våben, så jeg faktisk gør mig det. Jeg hader det virkelig meget. Det er easy at no-scope med. Det har fucking mange skud, og så de skader ikke ligesom en år. I den stil. Det er den opkoblet over bare minus damage. Den kan den godt. Se, det er så fucking let at no-scope. Du kan no-scope, selvom man fucking har en shotgun. Bare står lige foran, og så er du en headshot død. Der er så nogen, der vil mene, at autosniper ikke er den negative. Og det kan jeg selvfølgelig godt forstå, men I kan ikke komme ud om, det er okay. Det er dig? Nej. Den lige vent. Lad os se. Nej, det er okay. Se, selvom man har shotgun, så kan den stadig ikke. Det er bare et våben, som man ikke kan. Det kan jeg så i hvert fald. Det har jeg.
OK, man kan også sætte våben med, det har jeg lige glemt. Man kan også sætte våben med, når man bliver knifet i ryggen. Nu er lige kommet med på det næste lort og sniper. Okay, naked versus auto sniper. Eller auto. Jeg når ikke at få det. Fuck det her lorteliv. Prøv at se, jeg kunne få mig. Jeg kunne få mig lige der. Det er jo nemt. Fuck, det er bare der for lidt på. Jeg kan ikke rigtig komme videre end ikke. Og så når man endelig får USP, så vender man så bliver man maset med ryggen, og så er man pænt rundt. Jeg kan ikke gøre noget med den fucking autosniper! Nu er det ligeglad. Fuck life. De spiller også pænt klog for det. Det er for min hånd. Jeg er lidt on lort til de men det er ikke nogen hemmelighed, fordi jeg er en rigtig godt show over min video, men jeg fuck. Jeg kan se den herfra. Jeg vil gerne lidt nemt ud. Nej. Alright, let's see. Boom. Og jeg ikke en lille billede. Et lille bitte ding. Det kunne alle folk bruge. Så vil jeg lige den i hovedet. Sådan. Pænt fucking godt våben for mig. Shit. Hvem det er for det andet hold, ikke? Tror jeg. Jeg skød ham så fucking mange gange. Jeg gav mig livet. Altså det er ikke det våben, der kan skade mig. Hvis de andre ikke stiller krisen. Fuck you. Fuck. Ja, fuck you, så. Jeg kan ikke rende med hos. Sorry, ikke hos PvP. Ja. Yeah, bitches. Yeah. Nice, Captain. Thanks. Thank you, bro. Ja. Yeah. Nice skin. Nice week. Thanks. Men ja, arms race, det går sgu lidt hurtigt, så... Ja, vi tager lige en til, fordi at arms race, det går faktisk pænt hurtigt i forhold til Demolition Game. Så vi tager lige hurtigt til et arms race game til. På baggage. Og så er det til slut. Men ja, husk at like videoen og skriv en comment, hvis vi ser mere arms race eller Demolition. Jeg vil gerne spille for jer. Vi starter med M. Ikke min. Ej, jeg kan ikke se dig for mig. Jeg kan vælge for min træk. Motherfucker. Fri døj. Okay, Infinity, det er et fedt våben. Hvis du er tæt på. Det er i hvert fald ikke et snipe-våben. Jeg tror, han i væggen, Niklas. Og sidsten dag dertil. Stop nu med at tage mine kills! Lad det sjovt. Det er lidt sjovt. Nej, så jeg får skud i lortet. Der er et kill. Så vi snakker til den. Så får vi snakke på det her. Nej.
lavede lidt sniper her. Jeg kan godt se det, gamle ven, ikke? Godt se dig. Okay, nu skal jeg lige lave sniper med den. Det kan jeg se mig. Sådan. Lige et headshot. Og ja, for jer der spiller meget så er krigeren ikke det bedste våben. Ja, det giver virkelig nogle boost af sigtene. Men altså, det giver ikke ligesom det i Go. Det Go får det måske til at lidt mere ligne en sniper, men altså, synes jeg. Ej, ikke! Ej! What fucking olie lige med død. Rip. Man skal gå ned, det er jo ikke tunnel til CT. Det glemmer jeg. Det er længe siden jeg spillede Arms Racer i det hele tiden bare. Det var lige omvendt det jeg skulle sige. Det er længe siden jeg spillede begge to, det er bare. Wow. Jeg snipper lige dem her nu. Jeg snipper ham der lige der. Better luck next time. Spotter nu ham. Nej! Fordi jeg har de her kliks på siden, så jeg kom til at trykke på 3 og så. Der er jo den ej! Der er en mand tilbage, som vi hænger. Og jeg skal skyde ham lige i hovedet. Jeg skød ham lige i hovedet, men jeg fik ham. Så nu vi skal have det sidste gang i det der demolition. Det slutter vi. Hvad sker der for ham der nu? Okay, han jumpede mig. I fucking not fucking. Fucking. Baba. Og så har vi nu lige lidt muligt, det vaskemaskinen. Og har jeg også shotgun? Nej! Yes! Så fedt! Wow! Falling cops! Jeg er wallbang. Nej! Nu går jeg på fucking knife. Med 60 knife scope. La knife kill. Der er ikke nogen CT hernede. Jeg er nødt på en eller anden måde på smide mig ind på CT. Nej! Det er bare nemmere bare at stå heroppe. Det er snipe. Det er svært at snipe, men jeg kan se. Jeg kan ikke se den. Nej. Shit. Det var en. Nej! Full knife kill. Sådan der. Jeg er stadig. Det er faktisk overraskende, hvor mange skud navnefra det faktisk har.
Så easy. Jeg synes, det skal 20 år sjovere at spille med. Se! Så skal fandme rulles. En ul. Nej! Autosniper versus fucking L2. Nej, 4 nu. Har han stadig den der? LOL! Jeg elsker med på den op. One, easy go. Jeg fik en gammel case. Jeg fik en second plads. Men ja, tusind tak for at I gad så med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg håber, I vil med Arms Race og Demolition. Jeg fik desværre ikke huske med den her episode, men det må man gøre næste gang. Men tusind tak for at I så. Husk at like, kommentere, hvis I vil se mere Arms Race eller det andet shit der. Men rigtig tak for med. Hej hej.